sæsonstart, der hedder 4 point i 4 runder. Taber man her, så er det selvfølgelig 4 point i 5 runder. Det begynder at krasse en smule. Frederik Carlsen. Øj, han får den tilbage. Carlsen, og ligger den til 2-0. Alt spiller bare for videre. Her der er de måske en smule heldige med, at en hælaflevering bliver det til fra Lindberg til Carlsen. CB 83, 387. Den holder stadig ulovligt papir, hvis ikke bliver fjernet opgående, så er det fuldstændig. Åh, Carlsen, sendt i dybden, og 4-0. De har siddet og sundet det hele. Første halvleg, i hvert fald siden der har stået 3-0, at de vil gerne have et 4-0-mål. Tobias Thomsen bevæger sig langt væk fra feltet. Carlsen. Carlsen finder vej til nettet. Det er en skarp vending, og godt drøn, han sender over. Der kan Markus Bundgaard ikke nå ned. Thomsen til Frederik Carlsen, der har godt spark, kan komme ind og afslutte. Frederik Carlsen! Videre rystet den her straffespark. Med det sønderjyske mandskab, som jo er første udfordrer til Hvidovre lige nu, så er det FC Fredericia mandskab, der slet ikke er kommet i gang. Her til gengæld Hvidovre, der er i gang, og Frederik Carlsen, han bliver dobbelt målscorer. Efter 1 minut og 14 sekunder inden i anden halvleg, så er han på pletten igen, Frederik Carl. Thomsen tilbage til Frederik Carlsen. Han sætter to, Hobro spiller på held, og så er der Christian Gregor Jacobsen 3-0 til videre. Det er lige før, de lægger den her kamp i græn. Tobias Thomsen, der lige nøjagtigt ikke kan komme forbi Oliver Olsen. Stenrup overvejer afslutningen fra distancen. Han gør det eneste rigtige og lader være med det. All up for Mark Nielsen. Godt slået ind af Frederik Carlsen, og der er det 2-1. Og det er indskiftet Mohamed Al-Nasser, der stiger op med den bagerste stolpe. Og bringer videre over i plads videre. Carlsen, han har en fuldstændig fri Andreas Smede, der kan blive spillet i himlen her. Andreas Smede, han har også Mutti med sig. Greco lægger ned til Carlsen, der kan tage meter selv. Og Olsen, han bliver viftet ind der, men nej, han ligner altså ikke en, der skal spille videre. Mads Olsen, det synes jeg altså ikke, han gør. Nej, det gør han. Det er så frustrerende, både for en forsvarer og en træner at stå og kigge på. Han har ikke lige holdt fast i sin bold. Ja, Mohamed Al-Nasser, han skal foran Lukas Hæk Johansson. Kan det blive 2-0? Nej, den går. Det rødblå mandskab. Frederik Carlsen, han har Greco med helt over i venstre siden. Både Greco og Mark Nielsen kommer stormende udenom Greco også. Vælger sted for Frederik Carlsen ind i midten. Kan han tage træk? Kom til afslutning. Kan han ikke rigtig godt forsvarsspil af Jesper Christiansen, som... Godt spillet af Hvidovre. Der lige sætter tempo på det. Frederik Carlsen fra distancen. Frederik Carlsen tvinger Birksø ud i fuld længde. Han rammer nok. Nu ender faktisk med at hætte den ind i gryden igen. Det er noget værre rod, det der foregår inde i feltet lige nu. Og så kan der komme en omstillingsmulighed. Det her er den perfekte mand, der kan drive bolden fremad. Det er Frederik Carlsen, der driver bolden 30 meter. Han kan spille 1-2. Carlsen kommer ud igen. Han har to mand inde i feltet. Carlsen, han kan også vælge at gå selv. Frederik Carlsen! Det er tæt på at være det ultimative kontrastød. Ja, spilmand på tværs. Der er det 6-0! Til